Nordsjælland fuld af fisk. Det er dem, det. Hvad er det, vi på det her pinde? Nej, når man fyrer det brændsel, det skal vi ikke. Muslinger. Godt. Ja, hvad har vi så? Så har vi en lille slat hvidvin. Ja, det var heller ikke meget da. Nej, nej. Men det skal ikke være for galt. Der var ingen, der så, du har hældt en halv flaske i inden jo. Nej. Heldigvis. Og det er vores træmester, han er ved at skille et træ af, så det ikke går koldt. Og vi skal have det her. Hvad er det så for noget? Ja. Det er mjød. Det er mjød. Det er Hennings bedste lyngmjød. Lynghonningsmjød. Altså, det er bedre end at spise med priser, det her, det er det. De kan godt gå hjem. Jeg sætter 3 balloner hver år. Og det mener vi, det er nok med til. Ja, det kan jeg finde med i nu. Ja, det kan jeg måske ikke se. Det er den der. Den grønne. Det er den færdige masse her. Ja. Det ser rigtig godt ud. Det er knaldgrønne, det er tang. En skam, man ikke kan lugte på filmen. Det kan man snart. Fordi nu er der blevet opfundet en ofon. Så kan du sende lugte per e-mail. Ja, det ser vi på, når det kommer. Hvor bliver de andre af? Det giver regn. Det regner. Pjat med dig.
skal have varme. Ja, men det er godt. Man forventer, at sølvskæg, så... Tak. Har du et stykke fisk? Ja, jeg skal lige fange en. Fanger du lige en? Vil du lige snøre nu? Ja.